Hej med jer. Jeg vil lave en lille instruktionsvideo her til, hvordan man kan lave sine egne oscillatorer, eller kaskas, eller hvad man nu kalder dem. Kært barn har mange navne, men det er jo det her rytmeinstrument, som ser sådan her ud, eller ser sådan her ud, eller ser sådan her ud. Og det stammer jo oprindeligt fra Afrika og sikkert andre steder også. Og det er jo i bund og grund et græslæg. Man kan lave mange ting med det. Så allerede der, så synes jeg jo, sådan en rytmemand og musikpædagog mand, at det er langt overlegent i forhold til græslæg. Fordi at man kan mange flere ting med det. Man kan selvfølgelig rasle med det, men så derudover det, så kan du også lave altså du kan bruge det her klik også, ikke? Yes. Derudover så kan du lave forskellige rytmer. Ja, og I kan godt se, at det er ikke det nemmeste i verden, og jeg er på en lille rejse her i forhold til at lære det. Men der laver jeg en anden video, tænker jeg. Lige nu der handler det om at lære, hvordan man laver sin egen og komme i gang med det. Dem har jeg købt sikkert på Thomann eller et eller andet. Det er mærket Kala, det er træ, og de lyder rigtig godt, synes jeg. Især hvis man skiller dem ad og propper noget andet ind i dem. Og især hvis man limer og man forstærker med elektrikertape og sådan noget, fordi de går simpelthen i stykker. Men de har altså en ret fed lyd, når man lige propper nogle sorte bønner i, eller for eksempel popcornkorn, ikke? Ja, det kører ikke helt det der. Yes, men derudover så kan man købe nogle lavet af den her bælgefrugt fra Afrika, hvor kernerne allerede er inde i. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men det er jo der, det oprindeligt stammer fra. Dem her har jeg også lavet selv ud af den her bælgefrugt, og de lyder også rigtig godt. Ja, men for at komme i gang, så er det nemmeste at gå ned i Lidl eller et andet sted og købe nogle kinderæg. Og kinderæg er jo som regel gule, og de lyder sådan set meget godt, men jeg kan egentlig ret godt lide dem, man kan få i Lidl, altså de billige, som I kan se her, gennemsigtige. Og jeg har lavet sådan nogle små nogle her med en smiley og en snor, og nu vil jeg så lige demonstrere, hvordan man så gør det. Yes. Man går selvfølgelig ned og køber, jeg køber faktisk 4 pakker med 3 i hver, fordi så har jeg til 3 sæt. Behøves man selvfølgelig ikke at gøre, men nu prøver jeg faktisk at producere en masse, fordi jeg bruger det i undervisning også af pædagogstuderende. Man starter med at have sådan en her tom, men altså det er jo forfærdeligt spild, fordi at der er alt muligt crappy legetøj nede i og sådan noget, men stadigvæk det fungerer. Og så tager jeg et, ja, hvad er det? 5 mm bord eller noget lignende. Man kan også bare bruge en kniv eller en syl eller andet. Så bruger jeg simpelthen et hul. Kan man se i hver ende. Så. Godt. Og så tager man noget snor. Og jeg har købt sådan noget sejlersnor her. Jeg kan ikke huske, om det er, hvor tykt det er. Det må også gerne være 5 mm. Jeg tror, det her det er 3 eller 4 mm. Men det er rigtig godt, fordi at det strækker ikke, og det er ikke bouncy på nogen måde. Klipper jeg lige. Yes. Og så kan man få de forskellige farver. Men det her det er muligvis lidt for tyndt for nogen, men jeg synes egentlig det er ret godt. Min søn synes det er forfærdeligt. Men så må man lave sin egen selv.
Og det gode ved det her snor, det er, at det er syntetisk, og det vil sige, at jeg kan brænde enderne, og ligesom, jeg skal passe på ikke at brænde mig for meget, lige spidse enden til, så den ikke flosser, og den er nemmere at få igennem. Brænde, au. Godt. Så har jeg mit kinderæg her med 2 huller. Så åbner jeg op, og så fører jeg den igennem. Nej, jeg er ved at blive gammel. Jeg skal altså have mine briller på. Hvordan gør man det? Elegant. Så fik jeg den faktisk igennem her, som I kan se. Bum. Ja. Jeg vender den faktisk om. Det er der en anden grund til, det kan jeg fortælle lige om lidt. Så vender jeg den om, ud, og så tager jeg den ud af den anden også. Hvis jeg kan. Ellers må man lige spidse den lidt mere. Det er faktisk lidt svært her. Ja, jeg kan lige gribe den der. Godt. Nu kom den ud af den anden ende. Så vi har den bum her. Og så binder jeg en knude bare for, at den ikke ryger ud igen. Jeg gider ikke at lave den der find hullet igen. Bam. En enkelt knude, og så er den faktisk sat sammen. Så er vi nået så langt. Slukker jeg lyset. Og så har jeg fundet sådan nogle her sorte bønner, også for Lidl. Ikke for at gøre reklame, men man kan få dem alle mulige steder. Popcornkerner er altså også rigtig gode. Og så tager jeg en portion af dem. Og så har jeg fundet ud af, og det er jo smag af behag, at hvis jeg fylder halvdelen af den med dem her, det fungerer meget godt vægtmæssigt. Man kan sikkert proppe mere i, man kan også proppe mindre i, men jeg synes, det lyder meget godt. Så begynder jeg sådan at fylde ned i, stille og roligt, indtil jeg når noget, der ligner halvvejs. Jeg tror, jeg vil have lidt flere i. Man kan selvfølgelig hele tiden teste lyden ved at lukke den, og så lige høre, hov, er jeg der nu? Nu har jeg fået fyldt lidt i her, så lukker jeg. Klik, dejligt. Altså man kan sige meget om Kinder, men Kinders æg er faktisk lidt mere solide end dem her, kan man godt mærke. Men der er et eller andet, jeg kan godt lide det gennemsigtige. God lyd. Godt. Nu sidder den jo faktisk fast her, så nu kan jeg allerede begynde sådan at svinge den, og jeg kan begynde. Så gør man det samme med den næste. Og nu er jeg faktisk i gang med at spolere min søns, så jeg går ikke videre, fordi han bliver bare sur på mig, hvis jeg laver den færdig. Jeg vil tage den her, og så sætte den på lige sådan. Dem jeg selv har lavet lige nu her, de ser sådan her ud. Og det her er længden, jeg godt kan lide. Og man tjekker længden, fordi altså Lato, der er det de her 2 fingre. Ind. Nej. Jo, ind. Nej, sådan her. Der. Så hænger den her. Ja. Og så skal man kunne, hvis I kan se, bam, have den her. Så I kan se, jeg har den her. Og her, der har jeg den. Og der må gerne være sådan, kunne komme en finger ind, eller sådan noget lignende. Det er cirka afstanden. Og det fungerer meget godt. Synes jeg. Ja. Så det gode ved at tage snoren hele vejen igennem, det er og også det gode ved at efterlade en god del snor her. Altså lave en snor, som er lidt for lang. Det er, at du kan justere den alt efter, hvor stor ens hånd er. Så hvis jeg havde lidt større hænder, så kunne jeg jo hele tiden lige justere, at jeg synes, den skal være lidt større eller lidt mindre. Og så det her rest her, der plejer jeg bare at lige at lave en ekstra knude. Det generer altså ikke særlig meget, når man sidder og spiller med dem. Godt, det var sådan cirka længden, og det samme her, som I kan se. Der har jeg en dobbeltknude her, bare for at holde styr på det. Godt. Yes. Og hvis man arbejder i en daginstitution eller i en pædagogisk sammenhæng, så kan man jo selvfølgelig sætte børnene til at lave deres egne, male dem, udsmykke dem.
En sidste ting, det er, at jeg bare for en sikkerheds skyld, så de ikke åbner sig, og der er kaffebønner, eller sorte bønner, eller popcornkerner ud over det hele, så har jeg taget noget tape, og bare lige sat på rundt om her, for at sikre den. Der kan man bruge alt muligt slags tape, farvet tape. Det der er godt ved tape, det er, at man kan tage det af igen, hvis du vil have noget andet materiale i. Ikke? Og så er jeg jo i gang med at øve lidt med en god børnesang. Ikke? Der er hønen i dit blad, det tur på et rabarberblad, og mødte sang. Det er ikke noget så langt endnu, ikke? Det er den her rytme, der kniber lidt. Bam, badam, bam, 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 bam. Den er svær. Lidt lettere, hvis man laver. Men jeg er ikke ekspert endnu, desværre. Jeg er helt optaget af det. Jeg synes, de er fede og sjove. Man kan lave alle mulige sjove ting med dem. Alle mulige tricks, og jeg ved ikke hvad. Det skal jeg jo have lært. Og det bliver en anden video. Så sæt i gang med at lave nogle oscillatorer. Et restlæg, som kan meget mere end almindelig restlæg. Og et rytmeinstrument, som kan utrolig mange ting. Og som ser visuelt sjovt ud. Og også har en eller anden, i hvert fald for mig, stressdæmpende effekt, så man kan sidde sådan. Eller. Det er en dejlig fornemmelse, når man griber den, og man lærer at gribe den der. Den sidder ikke helt i skabet. Nå, men om et stykke tid, så kommer der sikkert en instruktionsvideo fra mig måske, om hvordan man spiller på dem, og der er jeg måske blevet lidt bedre til det. Nå, men sæt i gang med at lave dem selv. Hej!